Ja, vi har lavet sådan en... I dag, altså, lige nu, der vil vi godt snakke om yndlingsbøger, yndlingsfilm ja, måske på en eller anden måde teknik, men det er bare sådan, det er bare sådan lidt yndlingsnord. Ja, og så hvad vi er i gang med at læse lige nu. Ja, og hvad vi... måske også musik. Ja, måske. Lige nu, bøger, der er jeg i gang med Vampire Diaries, en serie, jeg er nået til 6'eren. Jeg er ikke lige gået i gang med den endnu. 6'eren. Det er det her, for alle jer, der er tegnesprog. Og det er en rigtig god serie. Den er virkelig god. Og så skal jeg også i gang med en bog, der hedder Halo. Den lyder også rigtig god, og den var Vi Unge. Der var der sådan en ting med i et af deres gamle blade, hvor gode bøger til sommeren, som man bare skulle læse, og der var den her med i. Og den skal jeg også i gang med. Og så er jeg i gang med en bog på min iPhone, som er gratis i iBooks. Det her, den har sådan det samme navn som normalt. Det er en Labralarve. Man skal bare have appen iBooks. Man kan se det. Det er den der. Er det fucking gratis? Den der. Og man kan købe bøger derinde. Og så kan man også købe nogle gratis. Ikke købe nogle gratis. Man kan hente nogle gratis, og man kan købe nogle. Og jeg er i gang med The Fallen Star. Og det er nogle bøger, som jeg har hentet gratis. Det må jeg ikke lige se det lige nu. Men Fallen Star er den her. Og jeg tror, det er en enkelt bog. Og jeg er næsten færdig med den. Den er engelsk. Den er engelsk. De fleste bøger derinde er engelsk. Jeg kan ikke finde nogen på dansk. Men det er en god øvelse for sit engelsk. Og så er det en virkelig, virkelig, virkelig god bog. Så kan du gå hen til din engelsklærer og sige, du skal klappe. Ja. Det var lige sådan noget, jeg lige skulle finde på. Og andre bøger, jeg har læst, og serier og sådan noget. Jeg har læst Skyggeporten, som er her. Den er virkelig god. Det var en, jeg havde haft stående, som jeg havde fået i fødselsgave ved den tidspunkt, som jeg ikke har fået læst. Den er rigtig god. Og så serien Skammerens Datter. Jeg har ikke aldrig nogensinde læst den færdig, men jeg kan bare komme i det. Men den etteren er god, og ja, så går jeg bare kold i resten. Og så Harry Potter. Den er, hun elsker sådan jeg elsker Harry Potter. Jeg har alle filmene, og jeg har læst alle bøgerne. Jeg tror, jeg har læst etteren 7 gange. Og så nogle af de andre flere gange også. Yeah. Og selvfølgelig har jeg også lidt andre bøger, men dem har jeg så ikke lige her. Og så lige så hun vil fortælle lidt om hendes yndlingsbog, som hun har med i dag. Nej, det er ikke min yndlingsbog. Ja, min yndlingsbog. Dansk engelsk. Jeg er så glad for den. Jeg ved simpelthen ikke have livet endnu. Ej, okay. Læs en lille jeg har læst, en serie, der er rigtig god på 24 bøger, den er rimelig meget. Sådan, slaskede bøger. Og det hedder Heartland, sådan noget med hest og sådan noget. Nu når jeg sidder og kigger lidt tilbage, så er den rimelig nederen. Hvorfor fanden? Det er min. Ja, jeg lover ham. Og jeg har også læst en bog, der hedder mega mærkeligt. Jeg ved ikke, huske. Det er faktisk været et stykke tid siden, jeg har læst. Jeg skal herover og lave nogle bøger på biblioteket. Jeg er begyndt at gå lidt over til de her ungdomsbøger. Så nogle tøsebøger? Ja. Nej, de er kedelige. Altså, jeg skulle læse en gang. Den var så rimelig pervers, så jeg stoppede lige igen. Jeg er meget til fantasy og sådan noget. Det er godt. Jeg kan ikke lide tøsebøger. Det er de samme problemer hele tiden. Drenge og familie. Og det har jeg nok af i hverdagen, så det er godt. Jeg synes, det er meget spændende med sådan noget fantasy, og jeg er meget til vampyrbøger. Og Twilight. Ja. Vampyr er godt. Det er det mest sexede væsen på hele jorden. Ja, det er godt til mig bage noget vampyr. Det er lidt plat. Ja, det er fedt. Okay, yndlingsserie på TV. Venner. Jeg elsker Venner, og jeg har faktisk en plakat af det lige her bagved, som jeg fik i fødselsdagsgave af min lillebror. Og der er lige sengen her. Fuck. Og jeg synes, den er rigtig sej. Super, Lise. Den får 5 ud af 74 stjerner. Den får 74 ud af 5 stjerner. Ja. Du kan ikke regne. Det var det.
Min yndlingsserie. Absolut yndlingsserie. Du skal så vælge en. Jeg ser rigtig mange serier. Eller, jeg er ikke sådan, at du ser mega meget fjernsyn, men jeg ser lidt tættere på fjernsynet. Jeg ser rigtig meget fjernsyn. Hvis jeg lige tænder på fjernsynet og ser mit yndlingsprogram er der. Så. Nej. Og jeg ser rigtig meget How I Met Your Mother, og det fylder. Jeg fylder rigtig meget. How I Met Your Mother, det er simpelthen bare det bedste i hele verden. Jeg elsker mange på ham der. Jeg elsker dem. Ja, det er så genialt. Jeg ser også meget venner. Ja. Yndlingssang. One Direction. Woohoo! Jeg elsker dem, de er bare så lækre. Harry. Ja. Harry Styles. Hvis jeg skulle fastslå en. Justin Bieber. Jamen, jeg kan godt lide Justin Bieber, men jeg gør nok ikke. Det er ikke min yndlingssanger over alle. Din mus på din computer siger Justin Bieber. Der står, hun har fået en mus, hvor der er sådan en pil ting, og så står det Justin nedenunder. Så jeg tror, det er ham, du mister. Ja. Måske Justin. Jeg har meget forskelligt, så det er sådan lidt svært. Okay, en skuespiller. Jeg har ikke nogen. Johnny Depp. Men Johnny Depp, Orlando Bloom. Jeg vil bare sige, Johnny han er mega lækker i Paris. Filmen. I Pirates of the Caribbean. Der var et eller andet over ham. Men sådan han ikke er så lækker i virkeligheden. Ja. Men Orlando Bloom, han overgår ham. Ja, for vildt. Var han ikke med i 4'eren. Jeg lige begyndt at være. En skuespiller, som ikke var så pæn i filmene dengang, men er blevet mega lækker nu. Zac Efron. Jeg har faktisk et billede af ham. Justin Bieber. Nej, han er ikke skuespiller. Han er lige lækker. Ja. Jeg prøvede mig selv i tænderne. Det kan man ikke. Jo, det der, hvor man skraber dem. Ej, jeg havde kuldegysninger. Så lækker. Yes! Nå. Godt til jeg bare rolig. Ja. Hvad er det mere? Ja, der er mere. Peace. Peace yndlingshåndtegn. Yndlingshåndtegn? Ja. Det her. Ja. Vi gør med en anden hånd, fordi den jeg har neglelagt på. Det er ikke. Jeg var ikke nærmere. Jeg har stadig en faldsnegl på den her hånd, så jeg gør det med. Ja. Det her. Og det der. Det der? Tegn. Det der floktegn. Men jeg vil ikke rigtig floktalene noget. Synes jeg er mine. Yndlingsprodukt, altså yndlingsmærke. Altså produkter, altså det du bruger. Det jeg bruger er make-up. Make-up, parfumer, creme. Okay, jeg ved ikke lige, hvad make-up det kan være alt muligt, men jeg har en parfume, som jeg elsker. Ralph Lauren 2. Ja, og så har jeg min Paris Hilton Kang parfume. Den er også virkelig god. Den er næsten tom nu. Det er næsten synd. Men det er dyr, synes jeg. Jeg er meget nær. Yndlingscreme. Yndlingscreme fra The Body Shop. Har den herovre. Jeg har hugget den fra min mor. Jeg har givet hende den i en gave. Så jeg har givet hende den i en gave, som jeg også selv kunne bruge den. Og det var på tilbud i England til 6 pund, og det er 60 kroner. The Body Shop, sådan en stor en jo. Ja. Min yndlingsprodukt, det er nok Nils Jord, synes jeg er rigtig godt. Ja, det er det. Dyrt. Det er godt. Ja, og Playboy. Og så yndlings parfume. Jeg har en DKNY og en Beyoncé, jeg har fået min bedstemor. Ja, de synes jeg er rigtig gode. Og jeg elsker også The Body Shop. Jeg kan bedst lide den med de der nødder eller sådan noget, hvad det er. Ja. Det synes jeg er godt. Det synes jeg ikke er særlig godt. Yndlingsmærke? Det har vi lige haft. Nej, tøjmærke og sådan noget. Det ved jeg ikke.
Jeg kan godt lide Hollister. Vi har ikke så meget fra det. Vi har det ikke i Danmark. Jeg har ikke fundet nogen steder. Men poserne, eller de der, når man har købt tøj i, og så får de der poseagtige ting. Der er sådan en lækker fyr på min bare overkrop. Så man må næsten lyst til at købe noget bare for at få det der tasketing. Ja. Og Quintus. Ja, Quintus, det er godt. Det er sådan Primark. Pisse billigt. 1 euro for... Nej, det er Poundland. Ja. Men jeg har købt en masse tøj dernede for 6 pund. Næsten alle trøjer, de var for 6 pund, og det er 66 kroner. Så det var mega billigt. Så. Og Abercrombie and Fitch. Også godt. Ja. Mit yndlingsmærke. Det er simpelthen mit lille ven, du er i tank. Det er ikke rigtigt. Det er en ægte kopi. En ægte kopi. Jeg har også en ægte kopi af en taske. Vi finder den. Den finder jeg lige. Au for helvede. Ja. Så ser vi på mig. Ja. Nej, jeg har sådan en masse tasker i det der skab. Jeg købte den der taske i Kroatien. Kroatien kan man få en masse. Jeg var lige at købe Gucci. Men så faldt jeg for den her Louis Vuitton-taske. Det var pænt, og den er læder. Nej. Og Amalie, behøver din taske ryge over i din pizza. Fuck. Og min fødder. Men hun så lige fuck. Jeg tror nu, at det er blod. Nej, den her. Yndlingsmærke. Jeg har en. Apple. Jeg filmer også der på min iPad. Det her. Jeg har også en ægte kopi, som jeg købte fucking lang tid siden, og den er mega grim. Jeg ved ikke, hvad det er en. Hvorfor den? Dolce Gabbana, eller hvad fanden det er. Dolce Gabbana. Eller Gucci. Jeg tror, det er en Gucci. Og det er en ægte kopi. Jeg købte i Holland for 200 kroner. Jeg går aldrig med den. Kan du rykke? Klik down på mig. Så var det ikke det? Jeg er simpelthen sådan en man kan sidde om på. Ja, det sagde du selv. Var det ikke det? Jo. Nå. Okay. Og man kunne simpelthen kolde balancen. Amalie, hun er kulder. Au. Og vi vil bare spille videre. Og husk, hvis vi finder på noget, eller skriver en kommentar med en god idé, skal vi nok lave om noget.